prøv en gang her. Det er vigtigt, at du spiller ved siden af med vilje. Ikke? Du kan godt lide det. Ikke? Sådan, bare lidt. Okay? Ja, jeg er på. Er du med? Ja, jeg er på. Kom nu. Nynazisten, scene 4, take 14. Værsgo. Cut. Det falder bas, mand. Det er simpelthen utroligt. Det der er ved det er nynazisten, han kan godt lide det. Ja. Så han tager det her havregrød. Så smører han det ud. Det er ud i hovedet. På hele spadseren. Okay, nu tror jeg har faldet. Ja. Nu har jeg faldet. Du er færdig nu? Ja, jeg har det. Okay. Ja. Okay, skal vi så prøve en gang? Ja, lad os. Fucking havregrød, mand. Ja. Okay, kom så. Men skal han ikke lige tørres lidt, eller hvad? Om han skal tørs? Altså, han er jo helt smule. Nej, det er skide ligegyldigt. Han er out of frame, okay? Vi er klar til optagelse. Godt. Scene 4, take 38. Værsgo. Kan, den skal lige... Hey, den skal lige 5 minutter op. Ja. Mikrofonen ligger også godt lidt op nu. Tak. Ja, altså. Værsgo. Hallo? Hvis du selv kan falde, kan du også selv rejse dig. Hvad? Er du død, eller hvad? Tak. Super. Men det der er ved det, du skal tænke på hele tiden. I starten, der kan du ikke lide spadseren. Okay. Men til sidst ende, der får du sympati for ham. Og den sympati, den viser han ved, at han går over, og så hjælper ham op. Simpelthen løfter ham. Kan du prøve det? Ja, det gør det. Super. Ja, scene 5, take 17. Esben, helt ærligt, vi har været i gang i 5 timer nu. Vi skal have en pause. Du har da ikke nogen pause, men vi skal videre. Vi er allerede totalt bagud, mand. Esben, jeg er pisse i armen, lad os nu få en pause. Ej, hold nu kæft. Jeg kan ikke give jer nogen pause nu. Som jeg siger, vi er behind schedule, hvilket vil sige, at vi har en masse, vi skal nå. Det er 2 scener til, drenge. Jeg gider ikke det pisse med. 2 hvad? Du kan godt glemme det. Jeg gider ikke det pisse Ej, med. det er 2 optagelser, det er så vi færdige. Jeg gider ikke. Jeg gider... Jeg bliver først nødt til at springe fra. Hvad? Jeg kan ikke arbejde med dig. Det kan jeg ikke. Hvad for noget? Farvel. Ej, hold nu kæft, drenge. Kom nu. Lad nu være så pisse egoistisk. Du er nødt til selv at tage noget hensyn, altså hvis du er afsted og lave det noget. Hensyn? Jeg tager ikke med. Prøv at lade det fucking